vi er jo på bollerikontoret, hvilket vil sige, at kreativitet er ikke lige det, der er mest af her. Så vi kunne sgu ikke helt selv se, hvad bliver det her. Og interviewet tog jo enormt lang tid, hvor vi så havde tænkt, hvordan får vi det kogt ned til noget, vi kan bruge i sådan 10 sekunders indslag. Og der var Rabic Media jo rigtig god til at få essensen kogt ud af, hvad det egentlig er, vi skal bruge, og hvad kan vi bruge videre. Vi synes egentlig, det var rigtig svært, fordi vi sidder med et produkt, som er, jamen, hvad kan man sige, det er svært at sælge på en film. Det er jo ikke ligesom at sælge en båd eller et eller andet, altså vi sælger nogle ydelser. Og vi arbejder egentlig selv meget med at sige, hvad er det egentlig, hvordan fremstår vi bedst for vores kunder? Og vi kunne sgu egentlig ikke komme på noget. Men der kom Rabic Media med løsninger. Vi havde lagt op til fra starten, at det skulle være sådan fuldstændig frit, at der var ikke nogen emner, der ikke måtte berøre os, og det egentlig bare var en dialog, vi sad og havde. Og det gjorde også, at vi berørte egentlig rigtig mange emner, som vi måske egentlig lige havde tænkt over, hvis vi bare havde lavet et manuskript og sagt, det er det her, vi skal snakke om. Så tror jeg ikke, det havde blevet lige så godt, fordi det havde ikke ramt den virkelighed, vi egentlig sidder i.